Hej, mit navn er Carlos, og jeg arbejder for t-shoppen.dk. Hos t-shoppen.dk har vi Danmarks største udvalg inden for basic t-shirts. Vi har også en super hurtig levering på 48 timer i hele Danmark. Jeg sidder også klar fra klokken 9 til klokken 9 på 53 54 9000 for at svare på dine spørgsmål. Hvis det er sådan her, at du køber en t-shirt, så har vi også 100 i deres returret, bare for at sørge for, at du bliver tilfreds med dine ordre. Så ring til mig på 53 64 9000, så sidder jeg klar til at guide dig igennem, hvis du har spørgsmål med dine t-shirts. Hvis du bare har spørgsmål i det hele taget. Så, ha' en god dag.